mig nu. Du sagde, jeg bliver helt pinligt. Jeg bliver helt pinligt. Det vil jeg ikke. Stave mig. Nej. Jeg vil ikke. Jeg gider ikke stave med dig. Lad os min ven. Du sidder derhjemme og keder dig. Kender du kineserne? Kender du kineserne? Nej. Skal jeg fortælle dig, hvordan kineserne er? Nu er jeg kigge på mig. Jeg kigge på dig. Nej. Skal jeg fortælle, hvordan kineserne er? Ja. Kender du det? De skæver. Ja, ikke mig. Ved du, hvordan du knaller? Hallo? Nej! Fisk lige her! Ved du, hvordan kineserne knaller? Nej! De knaller med fisken! Det ser ud som en gagget. De knaller helt vildt sindssygt! Ligesom dig! Så er det prøve! Yeah! Kan du se jer? Yeah! Jeg bliver det her! Nej! Ja! Nej! Det kilder! Det kilder! Stop så! Stop så! Hvorfor det? Jeg bliver pinligt! Amen! Ej, jeg bliver så glad for det. Du får en gris! Hvad er det, Mio? Hallo! Ikke gå til ham der! Han er jo skrid! Skal jeg ikke tro, du er noget? Du har noget sejt patter. Du skal ikke glo på mine patter. Du skal ikke bestemme! Jo! Nej! Okay. Meget sødt. Det har jeg ikke! Må jeg slet ikke få din hæle? Ja! Kan du fat på den? Kan du fat på den? Har du ikke fat på den? Stop! Nemesis! Rolig nu! Det er ikke færdigt! Det er ikke nu one night stand, ven! Skal jeg også have dine ører? Eller skrid? Hallo? Hallo? Er det helt vildt? Hvad? Hvad er det? Prøv at se ham derovre. Han der! Ham der! Ja! Fandme også grim, han er! Hvad fanden også? Men... Skal ikke være sådan på mig? Undskyld! Kigger på ham der! Det kan jeg fandme også! Smag metal! Smag metal! Smag godt! Det kan blive det fint, det også! Nej! Skal vi snæve?